Så er vi tilbage her i vores SoMe-redaktion, og det vælter stadig ind med kommentarer og lykkeønskninger til alle de fantastiske præstationer, som de forskellige vinder nu har fået afsløret, som det er. Der vælter også med billeder ind stadig, og der går ikke lang tid til. Vi har kun, som vidt jeg husker, tømmerkategorien tilbage. Og når vi har afviklet den, så skal vi have fundet vinderen til vores konkurrence. Og så er der musik. Så har vi afterpartiet, og det skal I huske. Der er en DJ Trampe, han fyrer den af. Max gas på dansegulvet. Altså, jeg hørte med her den anden dag, da der var generalprøve. Og jeg skal da lige love for, at han godt kan finde ud af det. Lige præcis. Så når vi er færdige her, så skal man over på Twitch. Og så skal man se et par timer eller tre, eller hvor langt han holder den kørende. Han holder den kørende, så længe der er liv ude på dansegulvet, som man siger. Og man har mulighed for at ønske. Men jeg tror egentlig bare, at vi skal tilbage til Adam for at få gang i tømmerkategorien.